alle sammen, og velkommen til den her video. Tristan. Kan I høre Tristan derude? Men ja. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget mere Rival sammen med en af mine venner, der hedder Tristan. Tristan siger lige hej. Og så er min lillebror Anton igen. Ja, men den er stadigvæk god. Oh crap, jeg har 10 liv. Snipe. Nej. What the fuck, Anton? Hvordan har du fået den der på? Den er sgu mega cool. Hvordan? Nå? Snipe. Okay. Hvor er du, Anton? Der. Nej, sgu da. Jeg kan bare ikke se Anton. Det er på grund af, han skyder efter mig. Og jeg er blevet ramt en gang af ham. Han er ramt. Og kig her, Tristan. Hvis du spectater mig, så sker der noget. Okay. Nej. Okay. Jeg har 10 liv. Nej. Ja. Okay, Anton, vi skal ikke dræbe Tristan. Han siger, at vi ikke skal. Så må vi heller lige lade være. Headshot. Ja. Ja. Okay, hvor er de henne? Ja, du må så ligesom ikke sige det, Anton. Hvorfor? Okay. Tiden går snart ud. Okay. Fucking quickscope. Jeg dræbte dig stadigvæk. Hvad, Anton? Det ved jeg. Tristan, hvor mange nøgler har du? Okay. Hvad fanden skete der? Anton, hvad fuck laver du? Imagine, hvis du lige ramte det der. Hvordan ramte jeg det der 750 meter snipe?
Toxic. Hvordan? Ej, Anton, du stiler så hårdt. Ja. Ja, jeg headshottet dig, Anton. Jeg er ikke ulækker, Anton. Jeg er bare god. Og nu kommer. Hvad sker der? Ej, jeg dør. Døj, du var så fucking low. Fucking 30 liv. Nu bruger du Scythe. Tristan, hvor meget penge har du lige nu? Anton, det er heller... Anton, jeg mener heller ikke penge. Jeg sagde penge. Det er sådan, hvor godt... Jamen, det var til Anton. Han spurgte om, hvad penge... Han spurgte om, hvad penge... Eller han sagde penge... Han sagde ikke penge, nøgler. Au! Fuck, nu gik min stemme i stykker igen. Helt seriøst, hvor er du henne? Hvor fanden er... What the fuck? Har du ikke 10 liv? Har du ikke 10 liv, Tristan? Det har jeg nemlig også. Jeg havde også 10 liv. Ja. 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 Jeg kan søst høre... Jeg kan se dig, men jeg kunne høre Anton tage en sniper fra ham. Hvor fanden... Ja, hørte du ham? Ej, hold nu kæft. Det gjorde han ikke engang. Det kunne jeg godt se. Slap nu af. Relax begge to. Nice. Det der. Det der. Nej! Vi dræber den på samme tid. Der er kraftedeme no way.
bitch. Åh! Literally, du har 20 liv, jeg havde 10. Kan du ikke se her? Den der vinder nu, ja, vinder bare. Og så stopper jeg videoen. Så. Men ja. Who are you? Dein. Snipe. Nej, jeg faldt ud af mappet. Oh. Vi ses alle sammen. Det var alt for den her video. Hej hej.